en skive. Skal du ikke have en? Har jeg snus? Ja. Er det ikke godt udtryk? Nej, kom nu. Fucking god følelse, bror. Er du sikker? Ja. Det var, hvad jeg havde fremme. Det er i orden. Så må du gerne så vurderer vi det lige. Ja. Men som du også så havde han ikke så meget styr på det. Han hører heller ikke efter i timerne. Nej. Så jeg vil give ham 0-2. Hvad siger du? Jo, altså, jeg ved selvfølgelig ikke med timerne, men det virker ikke som, at jeg havde så meget styr på det. Så jeg er enig med 0-2. Det er i orden. Du må ikke engang komme med. Ja. Ja. Men som du også fornemmede lidt, tænker jeg, så havde du ikke så meget styr på det. Og som jeg ser i hverdagen i skolen, så hører du heller ikke så meget efter. Så vi har valgt at give dig 0-2. Okay. Og det var, hvad jeg havde fremme. Ja, det er også. Du må da gerne gå. Så vurderer vi det lige. Men som du også så var det fantastisk. Han i hverdagen, så har han også styr på det. Han hører efter. Så derfor så tænker jeg, at vi giver 10-tal, fordi han hakkede os lidt. Han var lidt nervøs. Ja. Hvad tænker du? Ja, han hakkede lidt i det og var lidt nervøs, men han har skrevet her, så synes jeg egentlig, så kommer ind på mange gode ting. Så jeg synes, det er fint. Du må gerne komme ind! Ja. Ja. Men som du også fornemmer, så gik det jo godt, tænker jeg. Lige udover lige lidt nervøsitet. Men vi vil gerne give 10. Så hvis du kommer ind på nogle gode emner, og du har godt styr på det. Så Det er derfor, at vi giver 10. tak for det. Go! Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Jeg tror, det er en dårlig idé. Ja, jeg tror faktisk også, jeg lader være. Det tror jeg, jeg lader være med. Det er dårligt for sundheden, og ja,